I dag skal vi en tur til Ødsted Festival, der ligger i Vejle Kommune. De afholder for anden år i træk et musikarrangement over flere dage, hvor de præsenterer en masse spændende kunstnere. Det foregår i det naturskønne område, hvor især de lokale er samlet omkring en fælles festival. Her bidrager alle og har det sjovt under bæredygtige og grønne forhold som muligt. Ødsted Festival er en ny ungdomsfestival, som blev startet i 2020, efter at vi var fire gutter, der skulle have været på smukfest med hele vores gamle gymnasieklasse. Og det skulle være efter vores studentertid. Vi gik ud i Rosborg Gymnasium dengang. Og få engageret hele klassen i at tage ud på smukfest og arbejde sammen derude. Og have ligesom det sådan vores gensynsfest. Og så kom corona. Og så blev det ikke til noget. Og så var vi på vej hjem efter en tur ved havet. Efter noget windsurfing. Mig, en der hedder Jakob Angsted, Rasmus Holm og Lund, som bor herude. Og så Eske Brun Jørgensen. Og snakke om, det var da skide ærligt, at vi kunne komme på festival. Alligevel. Og så sagde Rasmus, ved du hvad, jeg har noget plads herude i Ødsted. Der siger jeg godt, vi må gøre. Og så tog han, os på jordet. Så det var det, der ligesom var starten til det. Og så kørte vi egentlig bare en stor privatfest i 2020. Og i 2021 blev professionelle, vi havde mod på mere. Startede forening, lavede vedtægter, kom med større økonomi i det og begyndt at få stablet. Ja. Jamen bare at det hele, altså bare det der med at teltene, de skal være godkendt til det her, vi ikke bare må bruge et almindeligt havetelt og altså lydudstyr og lysudstyr, det er jo nogle helt andre dimensioner. Ja. At vi ikke bare bruger deres private toilet dernede mere og skal i gang i toiletvogne og præcis. Ja. Og det er jo så det, vi ved til 2022 her, den festival vi har nu. Hvor vi har fået endnu bedre styr på tilladelser og alt det praktiske, som man ikke tænker over, når man laver festival. Hvorfor man bruger henne? Vi skal lege en toiletvogn. Hvor finder man toiletvogn henne? Toiletfærgen går i stykker. Hvad gør man lige? Vi skal have fat i en dieselgenerator, som Marco også siger, lydmænd. Det er meget mere omfattende, end måske lige tror. Og det er jo så også det, vi har gået og knoklet med det sidste år. Igen. Men det er, man vil sige, selve afholdelsen af festivalen, den går noget mere smooth i år, end det gjorde sidste år, fordi vi har fået bedre styr på det, sat det godt i system, og sidste år lavede vi også selv aftensmad til gæsterne herude. Men nu er der kommet en food truck, der gør det, og laver det også bedre, end vi gør. Sådan nogle ting. Så nu kører det bare bedre, vi har chancerne løber nemmere, og vi kan egentlig bare rende rundt og være værter, og det er super fedt. Ja. Ja, det er jo egentlig også en af de vigtigste punkter ved vores festival. Fællesskab og frivillighed. Altså, vi har et såkaldt chance-system her på festivalen, hvor at alle, der køber en parturbillet, de skal hjælpe til. Ikke som at du arbejder til en gratis parturbillet ved at arbejde frivilligt, men her får du simpelthen uddelt en chance. Og så er ideen ligesom, at vi forsøger at give vores gæster en større ejerskabsfølelse over festivalen. Hvis man nu tænker, at jeg skal med og rydde pladsen op fredag, som var i går, så tænker jeg måske lige en ekstra gang over, om man smider det øldås ind i hegnet, eller det stykke pap nede i hjørnet, eller når man er alt for klar mod på toilettet. Og det synes jeg også, man kan mærke altså på folk, når de er heroppe, at de virkelig de har ejerskabsfornemmelse over deroppe. Og ja, rydder pænt og efter sig. Og der er en fed samhørighed. Ja. Altså alle dukker op til deres chancer. Det er jo lidt ligesom noget, vi har pålagt dem. Også fordi, at hvis vi skal kunne nyde at være på festival, så er vi også bare nødt til at have noget hjælp. Og folk er så friske på at gøre det. De kommer ned og møder op nede i det, vi kalder Andedammen, som er vores mødested for chancer. Og hvis man nu for eksempel lige er kommet til at misse en chance, så bliver det undskyldt 1000 gange. Og man kommer op og spørger, kan jeg gøre noget andet i stedet? Jeg finder lige ud af det. Jeg samler en ekstra øldåse op osv. Så folk tager det virkelig til sig. Og bagved jer der er der også en stor scene, og det er jo også musikken, der spiller. Hvad er det for noget musik, der kommer? Jamen, det musik, vi har ude, det er noget, vi har fundet i sådan den danske upcoming scene. Så for eksempel havde vi i går, der spillede Flavor Fields, som er et upcoming band fra København. Og Statisk. Og Statisk havde vi ude. Og Rimor. Og Rimor, lige præcis. Ja. Og det var super fedt. Men det er også det, vi gerne vil her. Vi vil gerne sætte fokus på, på det musik, der er upcoming, og som også er mega fedt. Og det får man også nogle nye koncertoplevelser ud af, og nogle også mere magisk næsten at sige. Altså det der med at... Ja. Jeg vil da sige, at jeg fik flere tilsavn i går om, at jeg har godt nok aldrig hørt det her. Det her musik, man måske hører på festival, det er noget, man kan høre i radioen. Og det er der heller ikke noget galt med.
Men når man kommer herud, og så bliver overrasket over, hvor god musik ikke så etablerede musikere laver, ja. Så får folk en virkelig fed optogsoplevelse. Ja, og vi får også en oplevelse ud af det, at se, hvor vilde folk er, og hvor meget de går op i og være med til koncerterne. Ja, vi havde en helt fantastisk koncert med Goss her den anden dag, i torsdags, som simpelthen han var bare for det første meget mega nærværende, og så på et tidspunkt så gik han ned fra publikum og stillede sig hernede på pladsen, helt blandt os, og så med sin guitar, og så spillede han bare to akustiske numre, og det var bare helt fantastisk. Og folk, når man hørte folk bagefter, så var de også sådan, wow, hvad er det lige, vi har oplevet her? Det var altså mega magisk. Ja, så det er stort. Det er virkelig også det, de kan, de opkommende kunstnere, vi har med til at komme ud af. Fantastisk. Ja, og super professionelle kunstnere også. Der er ikke noget der. Det er dejligt. Mm. Nu er der en masse gæster her på festivalen. Hvad er det for nogle gæster? Jamen altså, på festivalen her, der kører vi en aldersbegrænsning på 18-30. Og ja, ligesom kvæg, at vi bestyrelsesmedlemmer har været spredt ud over alle vinden her det sidste år, vi har haft. Mange har kørt på andet sabbatår, nogle på første sabbatår. Og vi har så derigennem udvidet vores netværk og formået at få en masse andre unge med ind over. Det er højskoleelever, det er venner, hvis man har været på skisæsonen, det er... venner fra værnepligten er der også nogen, der har med, og ja. Ellers er der også rigtig mange fra gymnasiet og fra gymnasieklasser af. Og så ligger det jo alle sammen. Det vil sige, at den aldersgruppen ligger sådan fra 20 til 23 i år. Ja, det tror jeg er meget rigtig ramt i år. Og så har vi også haft glæden af at udvide vores organisatoriske system. Ja. Vi er lige som er nu 9 bestyrelsesmedlemmer. Og så er vi udvidet med cirka 10 sjakmedlemmer, som ligesom får et ekstra ansvar her på under festivalen. Og op selv skal hjælpe med at sætte op og klargøre det hele, mod de så får en partout. Og det har fungeret helt vildt godt, det med Chakken. De har virkelig gjort en kæmpe indsats. Altså, og taget det til sig. Herude. Den ejerskabsfølelse har de også taget på sig, må man sige. Ja, helt sikkert. Har været herude nogle af dem har været herude de sidste 2 uger, ligesom os, og sætte hele festivalen op. Det er bare fantastisk. Jeg har lyst til at bruge 2-3 uger af sommerferie på det. Ja. Og lad os så lige hilse på nogle af gæsterne og høre, hvordan de oplever festivalen. Det er skide godt. Jeg hygger mig så meget. Kan du lide musikken? Ja, det er så fedt. Det er lidt om bands, man ikke har hørt så meget, men det er pisse fedt at høre nogle lidt upcoming, nogle andre artister, end man normalt vil tage til koncert med. Hvem er du sammen med? Alle mulige, hovedsageligt sammen med min gymnasieklasse, men vi er gode venner med dem, der afholder festivalen, så det er der, vi kommer fra. Hvad synes I om festivalen? Det er mega fedt. Det er mega fedt. Det er lidt småt. Eller sådan, det er en upcoming festival, som bare bliver mega fedt. Eller sådan, der er nogle upcoming kunstnere, og det bliver mega skønt. Mm. Ja. Ja, det er vildt hyggeligt, at vi er 110 fra Sønderborg Idrætshøjskole. Ja. Så det er vildt hyggeligt. Så kender man mange. Ja. Og der har været lidt musik for lidt siden på scenen. Var det noget, I var lytte til? Ja, det var det faktisk. Det var Rimor. Ja, det var mega fedt. Det er virkelig nogle skønne kunstnere, der er blevet scoutet. Ja. Skal I være her i flere dage? Ja, vi skal være her hele festivalen, så jeg tror, det er 4 dage i alt. Ja. Ja. Så torsdag til søndag. Mm. Ja, det er det. Da festivalen varer i flere dage og nætter, så er der naturligvis også tænkt på sovepladser. Ja, vi stiller en camp til rådighed, hvor man kan slå sit telt op og tage det med hjem igen. Fordi vi har også fokus på bæredygtighed her, så man skal selvfølgelig teltet med hjem igen. Ellers opfører sig pænt på op. Men ja, vi har en camp, som alle andre festivaler, fordi nu er vi jo ligger herude, folk kan ikke til hjem og sove. Og det er hammerhyggeligt. Det er mega hyggeligt, det er, og det er en klassisk festival, camp på den måde. Der er høj musik, soundbox, ølbowling, øldåser spredt over det hele, og rigtig god stemning, når man går ned igennem. Ja. Ligesom du kunne finde på andre store festivaler. Nej, jeg vil sige, men folk er bedre her til at... Festen sluttede faktisk også klokken, jeg tror det måske 4 i går. Der var ikke nogen, der spillede hele natten, hvilket egentlig var ret imponerende. Ja. Og det virker jo til at være sådan god skik hernede. Men det er jo også det, vi kan fornemme her på pladsen, at der
og sådan en speciel stemning over det. Ja. Nu er det så andet år, I kører den her festival. Bliver der også en ny omgang næste år? Altså, det må tiden vise. Vi skal lige se, hvordan det går i morgen med at rydde op, vil jeg sige. Det er i hvert fald det, grønnerne her, de går lidt op i. Hvor lang tid vi bruger på det. Men jeg er rimelig fortrøstningsfuld. Det skal der jo nok, det bliver der jo nok. Men vi skal lige hjem og lige komme os over på festivalen og evaluere og se, og hvad er ambitionerne til næste år og så videre. Det bliver spændende at se. Vi står i den situation, at vi næsten alle sammen rykker til Aarhus her om en måned eller om to måneder og begynder på hver vores ting derop med studie eller fuldtidsarbejde osv. Og jeg tror igen i år vil vi overskue, hvor meget arbejde det kræver op til, altså papirarbejde og ansøgninger osv., og men så også den tid, vi skal dedikere herude på pladsen. Men vi håber, lige nu er vi vel egentlig bare i nuet. Ja, lige nu er vi bare nu. Lige nu lyder det bare. Og tager det hele ind, kulminationen på et års arbejde. Så. Det er fantastisk. Det er virkelig, virkelig dejligt. Mm. Er det god festival? Mange tak for det. Ødsted Festival er i fuld gang. Der er masser af unge mennesker, der hygger sig herude til musikken, og så får de også noget god socialt samvær og deltager i forskellige aktiviteter. Også det med at gøre rent herude. Og det er et rigtig hyggeligt arrangement, må man sige.